På Augustenborggade i Aarhus ligger de 3 højhuse Langenæshus og Langenæsbo. Den ene ejendom huser en lille købmand, som er uundværlig for de mange ældre beboere. Altså en og en. Nej, jeg kan tage de 2. Ja, de er i hvert fald gode. Nej, nu skal jeg fortælle dig noget sjovt. Jeg har været købmand i 58 år, og så synes jeg, så må jeg nok nå pensionsalder. Men det kunne jeg ikke finde mig i. Jeg var ikke gammel nok til at holde sig. Så fandt jeg den her oase herude. Sammen med sin søster og svoger driver Kai Andersen forretningen, som har åbent alle dage på nær søndag. En god dag for mig, jamen det er bare at komme herind, fordi efterhånden så er vi blevet en stor familie herinde. Jeg glæder mig til at komme herind hver eneste morgen, for det er bare så skønt. For jeg er altså ikke til golf og frikserval eller folk i min alder, de går og laver. Det er meget herinde og snakke og være sammen med mine jævnaldrende herinde. Det er dejligt, simpelthen. Det er skønt. Både de ældre beboere og deres børnebørn holder meget af købmand Kai, som desuden næsten kender alle i ejendommen. Jeg har da en halv. Jeg har 7,5. Vil du have det? Hvad sagde du? 7,5 havde du? Ja. Så finder jeg 40 kroner til dig. Ej, skal man nu så lige være helt ærlig. Indtil jeg blev 79 år og 10 måneder, der havde jeg aldrig i mit liv haft en sygedag. Så her 2 måneder før jeg blev 80, jeg løb ind med en masse bakterier i min krop. Så jeg havde min 80-års fødselsdag, den blev holdt efter sygehuset. Til trods for, at alderen trykker, har Kai Andersen ikke tænkt sig at smutte uden videre. Men. Nu er jeg over de 80, så I skulle gerne kunne lige finde den rigtige køberhus. Jeg vil gerne på en eller anden måde. Jeg vil ikke gerne af med det, jeg vil være meget ked af det, men jeg må nok se, når jeg er et stykke over 80, så kan det jo godt ske, at jeg snart skulle tænke på at holde jo simpelthen. Men det kører nu, og vi er glade ved et meget.